Jo. Tag lige et billede. Ja, jeg har det, jeg filmede det. Sådan får man en bold ud af et trætræ. Hænger det også der? Ryst lige træet, Jacob. Er du ikke sød at gøre det? Mor mener, at vi kan ryste træet, så bolden kommer ned. Lidt på stammen ovenover den grønne bold. Ikke nede for neden. Kan I ikke bare lave... Hey, bare stille jer oven på hinandens skuldre. Ja, du ryster bare, Jacob. Det kan man sagtens. Bare lige op over. Ja, bare det her. Kom så, Besse. Ja, den giver sig. Den giver sig. Den giver sig. Den giver sig. Alle tre lige gør det. Ja, prøv lige at gøre det sammen. Alle tre. Prøv lige at mobilisere. På samme side. Jamen, alle tre. Dennis, kom nu. På samme side, alle tre. Dennis, kom så. I skal gøre det på den samme side. Jo, I er nødt til det på samme side. Det er fordi... I skal ikke stå på hver sin side. Det er jo fordi, I gør det på den forkerte side. I skal gøre det på den rigtige side. Alle tre. Modsat side af bolden skal I stå. Det skal ikke. Vi poster det på Facebook. Det er godt til. Du skal bare ryste lidt over den grønne snor. Gør det nu, Besse. Besse, ryst så under den grønne snor. Du ryster lidt. Helt ærligt, Besse. Ryste, bedste. Ryste. Og når du er færdig med det, kunne du så ryste bøgetræet over. For fugleredder. Dennis, få din telefon. Så giv Dennis den. Må jeg ikke låne den? Giv Dennis den, Jacob. Han kan da nå med den der. Så er der spydkast. Ja, det er nok bedre. Det er med, den også ligger deroppe. Ja. Det er de små fjolle med. Jamen, helt ærligt. Ej, prøv lige at se, om jeg også kan få målet til, hvad. De nye ejere, de kan ikke forstå, at der ligger alt muligt. Har I nogle haveredskaber? Ja, de er oppe i træet. I skal ryste på den samme side. Stil jer op alle tre. Ja, I skal. Jo, I skal stå alle sammen på den samme side. Så siger de børn, de må ikke gøre det. Stop, Hitcoin, og tag den der dumme sang. Og nu er du på den, Carsten. Hvor er det dumt, det Vi ender med, at vi er nødt til at fælde træet. Han ligger oppe i træet til sidst. Ej, prøv lige at Tag lige fodboldmålet for den. prøv lige at kaste en stol op. Det er lige der et dagdøgn, okay? Carsten, gå ind og ryste træet nu, så den der kurs kan komme ned. Lad os få et Dennis for ind i. Nu kommer det tunge skyts. Prøv du ikke rammer Morten og Tinas. Nej, pas nu på ruderne. Ligger der brænde? Ligger der en brandknude inde i Peugeot'en? Du smadrer ruderne. Det bliver den ikke. Nej, den kom ned. Ja, det er godt, det der. Ved du hvad det værste det er? Hvis ikke de kommer ned, så kan vi få en ny hoved næste gang. Det er Bermuda-trækanten. Ej, ja, nu passer du altså på. Nå, i morgen, du Jeg lægger de det i ruder, solen, det så er. får du ikke det der uge. Nå, der kom 2 ned. 3. Nej, Der er en grænkogle. Så mangler der en. Jeg kan få det for med hovedet nu. Nej, du går lige ind og låne en motorsav. Det er det omvendt i kongespillet. Så, en gang til. Nu kommer kosten snart. Det er en større træstamme op, tror jeg. Nej, du gør. Kast den anden vej, som du gjorde før, Jacob. Så kast. Den skal bare lige have det ude ved det orange. Nej, ikke den vej. Den anden vej.
Og så lige over og ryste lidt i træet igen. Det er kaste så skaftet, eller hvad? Sådan der, ja. Der var den, ja. Yes. Næsten. Ja, nu kommer den. Nu gør den. Nu kommer den. Nu når den, Nu ikke? er Karsten på fat. Han kunne hoppe! Yay! Hvad han kunne hoppe? Det har jeg aldrig set før. Hvor er bolden overhovedet henne? Jeg kan ikke se den. Ej. Danser du, Kurt? Danser du? Det er nu på ryste lidt. Så når børnene de står herude i morgen og kaster alle op i det tøj. Så må det blive blæsvær i morgen. Hvis nu I alle tre står på den samme side og trykker, så kan I jo trykke med trippel kraft. Det kan de ikke forstå. Ja. Kom, sgu. Der kom den næsten. Ja. Ja, der var en bold. Så er det kun den grønne. Så mangler Og så en en af ude dem her. eller to. Ja. Skal jeg ned? Mor, jeg vil gerne gå. Kan du på morgens vinduer? Ej, Jacob, ikke den vej. Jacob, det gør du altså Hvis ikke. du ramler ind i vinduerne. Det her bliver det største hit på YouTube. Ja. Hold det lige stille. Home video. Deres nye tag også. Ej, Ja, Jacob, det gør for du pokker, altså hold nu ikke. op, så kast. Nej, Jacob, det gør Ikke du den altså vej, ikke den vej. Nej. Ja, Jo, der var den. så kan lejen slut. Så mangler vi kun en rive, en klapstol, et fodbold. Der mangler en. 3 tilbage. Den ligger helt oppe, hvor bolden er. Jeg kan ikke se den, men jeg ved, nu er den taget sig fast. Ikke den vej med. Ja, ja. Nej. Jeg tror, det er bare skal ligge. Du skal have hovedet, det var Jeg vil gerne prøve at